Har jeg nok endnu, eller skal jeg mere? Lige vent lidt. Egentlig, hvad skal Emilie gøre? Jeg skal bare sidde her. Altså Peter, kører det godt for dig? Får du også lavet det? Det håber jeg. Jeg håber Jeg det. give det til Emilie, så kan jeg også noget. Du er meget omhyggelig, så vi håber, der kommer noget godt ud af det. Og først ikke smag. Jeg er på nettet. Du tager det. Og Josefine, skal du også smage på den? Ikke meget på. Forever ædru. Nå, det var meget cool. Hvorfor? Fordi så sætter du fingeren ud, så vender du lige om, og så... Det kan jeg sgu da gøre sådan her. Nej, du gør det ikke rigtig selv. Hvad er forskellen? En finger ned i. Hvad er Ligesom så forskellen? du får mere på. Sådan her. Oh my god, Jacob. Jeg synes bare ikke, det fik, man står sådan bagefter. Så er det hele sådan sjovt. Og så... Wait. Bund. Shut. Jeg synes ikke, det smager godt. Jeg tror, jeg vil tage. Nej, det skal du ikke. Ja, men du skal sætte den ned i. Og så bare søg på fingeren. Smager ikke noget. Det smager ikke godt. Kan I prøve bare at hælde det ned? Bare ned med det. Ja, jeg blev lidt nervøs, når I står sådan der, fordi det ligner sådan nogen, der lige siger skål, lige om lidt, så har I drukket det, så kommer jeg i klemme. Hvorfor må jeg ikke? Nej, det må I ikke. Hvorfor? Nej, hatten. Hvorfor? Sådan er det bare. Men man vil lidt mindre smule. Nej. Hvorfor? Jamen, fordi I bliver sgu da fuld af det. Det går ikke. Ikke spiks. Vi har fri, det er lige meget. Har I fri nu? Ja. Nå. Jamen så... Kom on. Ja. Jeg skal nok lade være med at tage det hele. Ja. Trine skal være med, fordi jeg skal være sammen med resten af dagen. Næste